Goddag, det er Arne Hermann. Det er vores lokalhistoriske magasin, og vi er i øjeblikket ved Mørkhøj. Og vi har bevæget os af den gamle Mørkhøjvej fra Frederikssundsvej, altså fra Husum, og så hele vejen op imod vores landsby, altså over grænsen til København, og så ind i Gladsaxe, ved der, hvor Nørre Gymnasium ligger i dag, og så er vi kommet til den gamle landevej. Den er jo lagt ud, han er sagt, til venstre, lagt ud, sådan at den nu er lige. Den tog ellers et sving ind igennem selve landsbyen. Og nu ser vi jo så landsbyen ligge inde i en lille enklave, hvor der slet ikke mere er noget præg af landsbyen, men man kan se lidt af den gamle struktur endnu. Det eneste, der er tilbage fra tidligere tider, det er jo Mørkhøjgård, som jo er en meget smuk bygning og også bygningsfredet. Men der lå en stribe små huse til håndværkere og til arbejdsfolk på de store gårde og til smeder og købmænd og hvad der ellers var skrædder i landsbyen. Og så lå der altså en stribe gårde, og det er egentlig meget usædvanligt, at man har bevaret denne landsby struktur fra før bondereformernes tid, hvor man lå klumpet sammen, gårdene lå klumpet sammen i landsby, og så havde de deres jord langt borte ude på markerne. Men de fleste, da de fik så samlet jorden, det var i 1760'erne, så flyttede gårdene også ud på deres jord, og det var selvfølgelig meget mere rationelt. Men i Mørkhøj, der lå altså en stribe gårde, og den ene hed, den første vi møder, det er Enghave gård, og den er brændt, og den var så overtaget af Københavns Kommune med henblik på udvidelser, og det er der, der har været skole botanisk have, og man har indtil for nylig kunne se en lille allé, der gik ned til Enghave gård. Nu er det borte, og nu er der børnesituationer, pensionisthaver osv., men jorden gik så hele vejen ned til grænsen til Husum, og det er jo der TV-byen og Enghavegård skole og seminariet osv. ligger. Efter Enghavegård, så kommer vi til et lille sving på vejen, og der lå så en gård, der hed Annex Gård. Den havde matrikel nummer 4, og det svarer til Mørkhøj Bygade i dag, Mørkhøj Bygade nummer 12. Og det var en traditionel bondegård. Den havde ikke så meget jord, 36 tønder land. Men den blev så udstykket her i 1920'erne og 30'erne. Der blev opstået vejene Maj Allé og April Vej og Juni Allé. Den sidste landmand hed Herman Madsen, der overtog gården i 1915 og ejede den til 1921. Og så var det sket, så begyndte jordspekulationen at indtræde. Der blev lavet vej- og kloakplan første gang i 1924, og så blev altså vejene her, Maj Allé og Aprilvej, anlagt, og så senere kom Juni Allé midt imellem.
På selve gårdens areal, der blev så bygget nogle rækkehuse, så er vi oppe i 1940'erne, og det er det, der hedder Bykrogen. Selve annexgården har vi desværre ikke meget viden om, ingen billeder, men jeg kan fortælle, at Alva Årskov, som vi flere gange har citeret her, hun har lavet en lille skildring, skrevet ned, i om hvorledes man boede, og hvorledes der så ud. Der fortæller hun om annexgården. Først var der en gammel staldlænge med en vognport i midten. Til venstre herfor lå en møddingpøl. Her løb min bror Sifred en gang på skøjter, med det resultat, at han gik gennem isen lige til halsen og stank så frygteligt, at det næsten var umuligt at være sammen med ham. Mor gjorde sig de hæderligste anstrengelser for at vaske ham og tøjet. Gennem vognporten kunne man skimte en køn stuelænge, og der boede en mand, der hed Johansen. Det var den næst sidste landmand her i området, og det var en slægtsgård. Det er meget skægt at tænke sig, at denne Niels Johansen, som købte gården i 1877, han havde overtaget den efter sin far, som igen havde fået den efter sin svigermor. Så det var en gammel slægtsgård, og så kan vi også se det der med, at en svigermor, det var godt at gifte sig til et sted, hvor der var en gård til at arve. Men det, som denne Alva Årskov har hæftet sig ved, det er meget karakteristisk, for det var jo en meget, meget øde sted. Mørkøj var der ikke ret mange, der kendte, og der skete ingen verdens ting. Men så fortæller hun om denne Johansen, der døde i 1915, og det var altså, da denne Alva Årskov kun var en halv snes år. Jeg husker bedst hans begravelse med grønt strøet på vejen gennem hele byen. Man fulgte til fods efter vognen med kisten og bar selv sine kranse med en meget bedrøvet mine. Den slags ceremonier var en kær afveksling. Hun betragtede mig altså som lidt en underholdning, og det var en sørgelig historie. For os unge. I hvert fald tilføjer hun, så længe det ikke gik for tit på, som under den spanske syge, hvor flere af vores skolekammeraters fædre og mødre blev revet bort. Og der skal vi måske lige tilføje, at det er den spanske syge. Det var sådan en influenza, en meget, meget slem influenza. Og det var i forbindelse med 2. verdenskrig, og hvorfor denne influenza havde fået navn efter Spanien, det ved jeg ikke, men der må bakterierne vel være kommet fra. Men i 1. verdenskrig, der var der nogen, der har påstået, at der var flere, der døde af denne spanske syge, denne influenza, end der blev skudt i selve krigshandlingerne. Det var en forfærdelig, frygtelig sygdom, og den bredte sig altså også hertil, og der var jo ikke rigtig noget at stille op, og folk de døde altså som fluer, som hun fortæller her. Flere af vores skolekammeraters fædre og mødre blev revet bort. Så skete der jo noget her i midten af 1900-tallet. Der gik det jo stærkt her i Gladsaxe, men det gik altså ikke så stærkt i Mørkøj. For selvom der kom en vej- og kloakplan allerede i 1924,
og igen i forbindelse med en arkitekt, Meulengracht, der købte hele herligheden i 1938, hvor der igen kom flere udstykninger, så kneb det meget med at få det solgt og få det bebygget. Denne Meulengracht kan jeg måske nævne, det var også ham, der stod for Toftegårdens udstykninger, og ved Lillegården, også i Mørkhøj, og det var også ham, der blandt andet byggede disse såkaldte gavlehuse, det man kalder nede landsbyen ved Andersen Nexøvej og Vandtårnsvej. Han havde mange fingre med i spillet her. Og en af disse veje, der jo så blev udstykket på et meget tidligt tidspunkt, var endnu i 1941, var der ikke en eneste beboer noteret i vejviseren. Gengæld kan vi så se, at 10 år efter, i 1951, der kan jeg se, at der er 92 familier, grundejere, som har fået huse her. Det er så knebet med at søge dem, åbenbart, for jeg kan se her i vejviseren, at som ejere er anført et ejendomsselskab af 26.11.1947. Og det er jo nok meget karakteristisk, at de ikke kunne få dem solgt, og så har de lejet dem ud i stedet for dette boligkonsortium, som havde bygget dem. Noget af det, kan jeg se, hed så Majhaven. Men der blev opført altså på rækkehuse og parcelhuse. Jeg kan også nævne, at når vi kigger i vejviseren 1939, er der ikke en eneste beboer på Juni Allé. Så det lille hus, der lå på hjørnet, der var der nu er Q1 tank, det har ligget meget, meget alene. Så ser vi nogle besynderlige annoncer i maj 1945. Og det er åbenbart nogle smarte mennesker, der har opdaget, at der var det, der hed de ledige penge. For der stod så, det var selve befrielsesdagen, hvor åbenbart en meget smart sagfører, han var til med overretssagfører, som det hed, dengang, der hed G. Hartmann, han har lugtet lunden, at nu kom altså befrielsen. Han har indrykket en annonce i Berlingske Tidende, som altså kom i lige præcis på befrielsesdagen 5. maj 1945. Og overskriften hedder i denne annonce, gem pengene her. Og der må man jo nok spørge sig selv om, hvordan i alverden skal man grave penge ned i Mørkhøj på Novillagrunde. Men der står her, disse grunde vil senere koste det dobbelte. For kun 2,50 kr. Per kvadratalen kan der endnu købe smukke byggemodne grunde af Annexgårdens udstillingsareal på april, maj og juni allé i Gladsaxe Kommune. Der er en lang vej, og der er vand og kloakledning og elektrisk lys. De kan gå herud på et kvarter på linje 5's stoppested ved Husum Møllekro ad Mørkhøjvej. Og der må man jo nok sige, at når man annoncerer, så sparer man jo ikke på det alt det gunstige, der kan siges. Og man kan altså køre fra København med linje 5, der gengang kørte ud af Frederikssundsvej til Husum. Og så lå der på hjørnet af Mørkhøjvej en kro,
Husum Mølle Kro. Der har været åbenbart både mølle og kro, og det var meget almindeligt. Sådan havde vi det også her ved Buddingemølle, at man havde traktørsted i forbindelse med møllerne. Men der er et godt stykke at gå. Jeg ved ikke, hvor mange der kan klare det på et kvarter. Men det er i hvert fald annonceringen, at her kan man gemme penge. Og så er det, man siger, hvad er det for penge, og hvordan skal man gemme dem? Og det var jo noget, der var et problem for mange mennesker, der havde profiteret af besættelsestiden. Almindelige lønmodtagere, de havde jo oplevet en nedgang i levefoden under besættelsen, hvor der både var jo arbejdsløshed og varemangel, og så var man altså meget beskedne med hensyn til at give lønmodtagerne dyrtidstillæg og sådan noget. Derimod så væltede landmændene, de fik jo så mange eksportmuligheder, de havde jo, og hele vores landbrugs, en stor størstedel af vores landbrugsproduktion var jo gået til England, og så da vi blev besat, så blev jo forbindelsen til England skåret af, og så var der det tyske marked, og mange landmænd var jo sure på englænderne, fordi de synes, de fik for lidt for deres varer, mens tyskerne, de betalte hvad som helst, for de huggede jo pengene i Nationalbanken. Der havde man jo en mærkelig ordning, noget man kaldte clearingkonto, og denne clearing, det skulle altså være efter krigen, hvor man så skulle udjævne det, som man havde skyldte. Og det var jo tyskernes taktik, at de lod alle de besatte lande betale for besættelsen. Her gjorde man det altså under dække af, at man lavede denne clearingkonto, som man så skulle udjævne efter krigen. Så de kunne bare give til landmændene, hvad de bad om, og der fik jo landmændene meget flotte priser. Så landmændene tjente bunker af penge, så var der en masse entreprenører, og det var jo disse store befæstningsanlæg langs Jyllands kyst, hvor man lavede det, man kaldte Vestvolden. Og der betalte man jo også flot. Der var jo masser af mennesker, der så meldte sig, og det var jo selvfølgelig både arbejdere, det var vognmænd og alle mulige smarte spekulanter. De havde jo gode dage, og mange lavede jo så også industrivarer til tyskerne, og uniformer og våben og altså biler osv. Og det var det, man kaldte værnemager. Og det var jo ofte det, man kalder sorte penge. Og alle ventede så efter krigen, at der kom en pengeombytning. Og det vil sige, at man kun kunne forvekslet en meget lille del af sine kontante penge. Det, der stod i banken, det blev jo hurtigt registreret. Og hvis man så havde en del penge, som man ikke havde registreret, de sorte penge, man havde liggende hjemme under madrassen, eller hvor man nu gemte dem, så vidste man, at de blev ikke noget værd efter krigen. Men hvis man købte jord, så var man sikker på, eller andre fast ejendom, så var man sikker på, at så havde man noget, der ikke stod nogen steder, så havde man købt et stykke jord, og det var jo helt legalt, men så blev jo altså pengene gemt. Og det har denne overretssagfører åbenbart opdaget eller lugtet lunden, så han allerede den 5. maj i Berlingeren kunne rykke denne annonce ind. Og så ser vi samme Hartmann overtagfører allerede i den 8.
maj, det er så i Politikken. 8. maj, altså ganske få dage efter befrielsen. Og der fortæller han så, at nu er der kun 150 grunde tilbage. Og så appellerer han til spekulanterne. Disse grunde vil senere koste det dobbelte. Og så fortæller han, hvor smukke de er, og Næksgårdens udstilling, april, maj og så videre, i Gladsaxe Kommune, og det der med, at man kunne komme derud på et kvarter. Og det viser, at der var virkelig gang inden. Og så er vi kommet lidt længere hen i måneden, så ser vi sådan med denne overrejsafføring på banen igen, 25. maj 1945. Bedre end en sparekassebog, hedder overskriften. Og der skal man måske fortælle til den yngre generation, at dengang var det tvivlsomt at sætte penge i en, eller kunne være en bank, men en sparekasse, den var altid meget, meget sikre. Og der sparede man jo op, og vi, der var i skole dengang, vi fik jo, eller købte sparemærker og fik et spareblad om Peter Spar og Søren Sol. Han appellerer til folks spekulations instinkt, og at det er til at betale. Det er vilkår, som man hver kan overkomme. Tal med os, og de kan straks blive grundejer. Beliggenhed af Næksgården ved Mørkhøjvej og Hareskovvej. Og her hører vi for første gang om Hareskovvej. Og den er jo nu en vældig motorvej, men dengang var den kun anlagt. Det var jo planlagt allerede i 1920'erne, og så småt begyndte man så i 30'erne begyndelsen af 2. verdenskrig at anlægge vejen. Man eksproprierede og lavede jordarbejder, men det var kun spacere og cykelstier dengang. Men det var et af argumenterne, at nu kom denne Hareskov. Vej. Og så kunne man altså gemme penge her. Og det synes jeg nok var jeg vil ikke sige grov, men det var en meget smart måde at få solgt på. Og så ved vi også, at selve gården, hvor der altså nu er rækkehuse, den lå der op til 1953, og der blev hovedbygningen brugt til noget, der hed Mørkhøj Ny Kro. Der har aldrig været nogen gammel kro, og det kneb også med kroer her i vores område. Vi havde Bagsvær Kro, som jo var flere hundrede år gammel, og det var jo en rigtig gammeldags, det man kaldte privilegeret, kongelig privilegeret kro, og lige ved kommunegrænsen havde man jo Søvåhus Kro. Senere fik man Buddinge Jernbanekro i forbindelse med Slangerbanen, men det var jo i nyere tid, og så kom altså i en kort, jeg kan ikke se, hvor længe den har været der. Den har ikke været der ret mange år, men det var altså i slutningen af 40'erne, og begyndelsen af 50'erne, hvor Mørkhøj Ny Kro, og på det her tidspunkt, hvor jeg har en annonce fra dem, det er 1950, der står Mørkhøjvej 268-70, og det var lige præcis Annexgårdens adresse. Og der står varme retter, godt smørbrød, møder og selskaber modtages. Og hvad der så er blevet af den, det ved jeg ikke, men gården brændte i 1953, og så var det sket.
Men i mellemtiden havde man altså fået disse ganske kønne små rækkehuse. Det er fra 1948, og der anlagde man så en lille rækkehusvej, der hed Bykrogen. Det er nogle meget, vil jeg nok sige, beskedne rækkehuse. Det var to etager, men altså den øverste etage var med skråvægge, og så står der, jeg har her en annonce fra Børnevenligt Kvarter. Halvandenplans rækkehus. Pænt køkken med spiseplads. Opholdsstue med udgang til dejlig have med træterrasse. Og så står der kæmpe soveværelse på første sal og børneværelse og badeværelse. Og der må man nok spørge sig selv om, hvor kæmpe stort kan det soveværelse være, når det hele var i alt kun 84 kvadratmeter. Og det hed, aktieselskabet, der lavede dem, hed Mørkhøj Huse. Og der er et eller andet mærkeligt, usædvanligt ved det. Jeg læser et andet sted, at der er en fælles kælder med vaskerum, med mulighed for installation af vaske- og eller tørremaskine og tørrerum, cykelrum og egne pulterrum, to styk. Ejendommen forsynes ved centralvarme fra et fælles, nyligt indlagt naturgasanlæg. Og så er der en fælles forsikring og vedligeholdelse, der afholdes af Grundejerforeningen Mørkhøj Huse. Den er udgifter til udvendig vedligeholdelse, tag, indre faste installationer, vandrør, radiatorer, som vedligeholdelse og reparation af naturgasanlægget. Og så står der en hel masse om de månedlige udgifter, og det er altså åbenbart sådan en slags andelsboliger. Så kommer vi til den næste gård, der lå lige klods op ad annexgården. Den hedder, eller hed, Tofte Gård. Og nu må vi jo så lige holde ørerne stive, fordi der var også en Tofte Gård i Gladsaxe. Og der ligger bygningen endnu, altså et malermesterfirma, der foran har lavet nogle hæslige store lagerbygninger, men her havde vi altså endnu en Toftegård, og den har så også lidt en trist skæbne. Den blev nedrevet i 1984. Og der har jeg så en annonce fra lokalaviserne, hvor der stod, og det var så allerede i 77, at der var tale om et medborgerhus. Det var jo en tanke, som bredte sig dengang, og det var så nogen der initiativgruppe, der havde taget henvendt til kommunen og sagt, om ikke det var noget at lave et medborgerhus i Gladsaxe. Og der var en stor annonce om et borgermøde. Og spørgsmålet lød, skal vi have et medborgerhus i Gladsaxe? Og to, skal det være Toftegården? Det vil vi gerne drøfte med kommunens borgere. Derfor indbyder vi til borgermøde på Blågård Seminarium, Mørkhøj Park Allé 5. Lørdag den 1. oktober 1977 kl. 13. Så var der indledning ved borgmester Tove Schmidt, og så var der oplæg af to af kommunalen fra oppositionen. Det var Lars Abel, var de konservative, det vil sige, den var han set der. Og Toftegården som medborgerhus, det var så den på den anden side, socialdemokraten Lars Nielsen. Og så havde man dengang en stadsarkitekt, han hed Erik Nielsen.
Han gennemgik de byplanmæssige spørgsmål. Så var der generelt debat og nedsættelse af en rådgivende arbejdsgruppe. Det blev der altså ikke noget af. Men det viste sig, at man havde lovet grunden til et af de sociale boligselskaber, de har så bygget rækkehuse på grunden, ikke et ondt om dem, de der pæne nok, men det havde da været skægt, hvis vi havde haft et medborgerhus her under Stråtag. Jeg husker, at blandt andet folkedanserne var meget aktive, som så mange andre foreninger, og de sagde, at folkedanske danses under Stråtag, og der var altså Stråtægte længere endnu tilbage her i 1977. Det var ikke nogen kæmpe gård, men det var dog en pæn på 52 tønder land. Og den havde været i samme slægts eje i 200 år. Og der lå så jorden også ude i selve, eller på marken i Mørkøj. Og der oplevede man, at der var veje, der blev stukket ud, og det var denne Møllengang-arkitekt, jeg har fortalt om før. Allerede i 1924 afstak han veje, og en båd havde en vej- og kloakplan. Og de gik jo altså hele vejen, de var meget lange, ned til Herlev Regne, altså den regne, der følger motorringvejen eller omvendt. Og der var meget omtale af denne nye idé med, at man skulle lave selvbyggerhuse. Og det var jo i 30'erne, hvor der var ofte mange arbejdsløse. Det var jo krisetid. Og så denne smarte udstykkerarkitekt Møllengrat, han sagde, at man kunne både få en kolonihave, eller også kunne man få et hus til, eller en grund til helårsbebyggelse. Og der var mange diskussioner om det, men han havde tegninger til folk. De var jo ikke alverdens store, typisk små bungalows, som man havde dengang. 82 kvadratmeter, men hvis man tager ud i kvarteret, så kan man se, at næsten alle sammen er dels bygget til, og dels er de samtidig har fået en første sal på, som man slet ikke kan se, at det er et lille primitivt selvbyggerhus. Så havde han yderligere det argument, at han sagde, jeg skal nok sørge for materialerne. Og det lød jo meget lovende, men de opdagede så, at det var en vognfuld med gamle mursten og gamle tømmer, og det var fra saneringskvartererne. Der er nogen, der tror, at det var Adelgade og Borgergade, men det var jo senere. Det her er fra 30'erne, og det var dengang Christianshavns hovedfærdselsåre, Torvegade, blev revet ned hele den ene side. Alle kender selvfølgelig huset på Christianshavn. Det ligger jo i en lille gade, der er Amagergade, på højre side, når man kommer fra byen, og hele venstre side, det er der blandt andet Lagkagehuse og en hel masse andre moderne etagehuse ligger. Og det var så, da man rev hele den stribe ned, så købte han altså noget affald. Og der var jo så mange, der sagde, havde vi nu ikke tænkt at stå på den måde, men nogen fortæller, at de skulle rense 16.000 genbrugsmursten. 16.000.
og der findes nogle billeder, som jeg har brugt i min bog om Gladsaxe-miljøer. Før nu har jeg fået fingre i en gartner, Slenkert. Han sidder her på sin grund på Septembervej 95 i 1940 og banker på de her mursten. Det var dengang nummer 95, men nu er den blevet til 173, og så har den fået en hat på en første sal. Så det er ikke rigtigt til at se, at det er det samme hus. Men der ligger en bunke mursten, og de skulle jo renses. Og en gang jeg var ude at tale i kvarteret, var der nogle af de ældre, der havde været med dengang. Og så sagde jeg et eller andet om de stakkels selvbygger, der skulle sidde og rense. Så siger en dame, ja, det var altså kællinger, der også, der måtte sidde og rense murstenene. Så kom mændene og byggede. Og det var dengang, man ikke havde alverden. Hvis man ikke lige præcis var arbejdsløs, så var der ikke meget fritid. Der var allerede weekend, men det var så folk, der i de lyse måneder kunne cykle ud her og sidde og arbejde, og så om søndag og helligdage naturligvis. Det var altså en måde at gøre det på, at sælge grundene og give tegninger og materialer, så man selv kunne bygge det. Og så var noget af det, det var en anden koncept, det var kolonihaver. Og der skete jo det hver eneste gang byen, altså Københavns Kommune, havde jo en masse grunde rundt omkring i periferien, og lige så snart, og der var jo ofte kolonihaver på disse ubebyggede grunde, men efterhånden, som man byggede mere og mere længere ud, så måtte man jo også flytte kolonihaverne, enten ophæve dem, bare ekspropriere dem, eller opsige dem, og så måtte folk finde noget andet, eller også flyttede man dem ligefrem ud efter. Men her forklarer denne møglengang uopsigelige kolonihaver, altså nogen, hvor man ikke risikerer, at der pludselig bliver eksproprieret. Mørkhøjvej, Husum, indtegning af medlemmer i haveforeningen Toftegård, finder sted på arealet Mørkhøjvej, hverdag 10-2 og søndag 10-4. Og der må jeg nok spørge mig selv, om arealet Mørkhøjvej står overhovedet ikke, hvor det er. Men det har altså været her på Mørkhøjvej, svarer til 243 til 251, og det er der vejene juli og august og september og oktober. Og der kan man altså melde sig ind og betale et kontingent og indskud og forudbetaling af leje. Og der var lagt om til åbenbart en masse diskussion, for der var altså to typer, både en kolonihaveforening, kom til at hedde Toftegårdens Haveforening, og så var der nogen, der skulle være ejer. Og så brugte de argumentet, at der var meget fin forbindelse, som der ligefrem står glimrende beliggenhed for enden af Borups Allés udmunding i Mørkhøjvej. Og der skal man jo også have en god fantasi. Borups Allé kender jo mange ved
Nordvestkvarteret, Bellahøj, og den ender jo, endte jo så dengang i Utterslev ved Frederikssundsvej. Men nu siger de så Borups Allés forlængelse, og i dag går det jo via en tunnel under Frederikssundsvej. Dengang gik det jo op og krydsede selve Frederikssundsvej, og så hed, var der en villavej først, også med lidt etagebebyggelse, der hed Hovedvangen. Der er en hel masse villager der i den del af Brønshøj Utterslev, der hedder noget med Vang, Dalvangen og Mellemvangen. Og nu hed den altså Hovedvangen. Og den blev så fortsat med i det, vi i dag kalder Mørkhøjvej, men altså dengang kun anlagt som nogle stiger i et grønt område. Det var et meget smart argument, men en lille smule vildledende. Så havde denne arkitekt Møllengracht af en eller anden grund fået en arkitekt, Hakon Steffensen, der var ansat som arkitektur, medarbejder ved Politikken. Og det bevirkede, at han fik masser af omtale af dette her i sin avis. Og det var jo så en, der senere blev meget kendt, Hakon Steffensen. Han blev jo så gar på chefredaktør. Men det var altså en strid mellem to typer. Dels kolonihavehuse, som blev lejet ud til en forening, og så var der nogle, der dannede en rigtig grundejerforening, der hed Parcelforeningen Mørkhøj. Og det var der altså en, der var meget en diskussion internt, der var masser af stridigheder og voldsomme møder og meget pinlig presseomtale, og man havde sågar en retssag. Og så var der mange, der mente, at denne Møllengracht, han var arrogant og afvisende. Og der kan jeg jo kun sige, at det kan jeg ikke have nogen mening om, men der var mange andre, der sagde, at han var meget sød og hjælpsom og venlig og med at give råd og vink til de forskellige, der byggede, der skulle indrette sig. Men det var altså her Møllengracht. Og så var man lige ved at gå fra det hele. Der var nogen, der gik helt, og nogen blev så ved og siger godt, vi bygger på de betingelser, som nu Møllengracht har givet os. Og jeg kan sige her i en beretning, at fra 1935 og til foråret 41 var der igangsat og fuldført 181 selvbyggere huse. Og de havde jo meget store grunde, de var jo meget billige, og det er jo så der har givet mulighed for, at alle disse huse, som jo var beskedne, bevares vel, men det var jo alt dengang, at de så bagefter har kunnet udvide. Og så har der været alle de der diskussioner om veje og vandledning og godkendelse af husene og ordensforhold, nabostridigheder og marketenteriforhold og alt muligt andet. Men det kom altså til at være et pænt kvarter, da det kom til stykket. Men der har sørme også været ombudsmanden, og det var så i forbindelse med, at man fik den motorvej,
som må man synes lå lidt voldsomt i forhold kom i kvarteret, og den bro, der blev lavet af Mørkhøjvej, blev ført over en bro, og derved fik man jo så nogle af disse huse til at ligge lidt upraktisk. Og der havde man altså fat i ombudsmanden. De lavede, jeg ved ikke om hvor mange henvendelser om denne motorvej, og noget, der kunne afbøde luft og støj senere. Så ville de også gerne have forsamlingslokale, og det blev jo heller ikke til noget. Så var der strid om fortorvet og vejbelysning og hegnsstridigheder, overholdelser af servitutterne og ombyggelser og tankeløse hundeejere og bilparkeringer. Det er jo altså noget, som alle grundejerforeninger har været oppe og slås om. Men det er i hvert fald en meget, meget spejret affære, men nu er det blevet pænt og ordentligt. Så var vi altså inde i den der diskussion om selve gården, og den blev jævnet med jorden. Jeg har et udklip her fra vores lokalavis. En af de sidste rigtige bondegårde, det er fra den 5. august 1981. En af de sidste rigtige bondegårde med stråtag og virkelig idyl. Toftegården i Mørkhøj er nu jævnet med jorden. Kommunen har gjort kort proces, overladt arealet til et boligselskab, som er bygget rækkehuse i stedet. Og der var mange foreninger, blandt andet Glashøjse Miljøforening, der havde foreslået, at man bevarede ejendommen, som sammen med de andre huse på Mørkhøj Bygade dannede et ægte gammelt landsbymiljø. Noget af det sidste, der findes i Gladsaxe Kommune. Nu har kommunen ladet det hele forfalde i en sådan grad, at man fandt naturligt, at bulldozerne fik et sidste ord. Det er ellers kun et par år siden, at kommunalbestyrelsen satte flere millioner af på budgettet for at indrette et medborgerhus i Toftegården. Denne plan måtte opgives på grund af protester fra mange sider, fordi man ikke havde i tide havde taget de byplanmæssige konsekvenser med i overvejelserne. I mellemtiden har der været henvendelse til kommunen fra seriøse borgere, som var indstillet på at købe eller leje gården under forudsætning, den bevaret som bondegård. Men nu er den flere hundrede år gamle Toftegård gået over i historien. Og så har jeg her fået fingre i et gammelt referat. Og det var dengang, man lavede rigtige referater af kommunalbestyrelsens møder. Det var taget på bånd og så skrevet ud på maskine. Og det er fra 1986. Og det var netop om et forslag til lokalplan ved Mørkhøj Bygade. Og så siger borgmesteren, at man vil bevare Hjortestien og bykrogen som stille veje. Og så var der en anden ønske om, at man allerede havde lavet en byplan i 1962, der sagde, at dette her skulle overgå til erhvervsformål. Og det var jo så dette Levnedsmiddelinstitut,
som man havde desværre solgt Mørkøgård til, og de skulle så bruge masser af laboratorier og administrationsbygninger, og det kan man jo se den dag i dag. Alle gårde, de gamle gårde, bortset fra Mørkøgård, alle de små jordløse huse, de er væk og borte. Så lå der et lille hus, som hed Den Gamle Skrædders Hus. Det var også et af de sidste, der blev revet ned, og det var, lå lige over på den lille vej, der hed Gyden, som også er væk. Der stod et stort, flot kastanjetræ lige op til gavnen, og jeg tror nok, det står der endnu som det eneste minde om en landsby på stedet. Det var en den gamle skrædders hus, og der fortæller Alva Oreskov, at de levede meget stille, men hver søndag eftermiddag om sommeren, så sad de uden for huset på en bænk i pænt søndagstøj og så på trafikken, der dengang mest bestod af skovvogne, når folk enten skulle, eller foreninger skulle i Hareskoven, eller cyklister, der skulle kunne nihave. Der var jo ikke meget trafik dengang, men så var det sjovt at se på det. Og så fortæller hun, efterhånden begyndte bilerne at komme. Det var den første bil, det var læge Slandbusch. En lang åben vogn med kæmpe tyderhorn. Og senere fik proprietær Christensen på Mørkøjgård en noget lignende, og derefter Tejlers på Enghavegård. Så nu måtte vi passe på, når vi skulle over vejen. Og det må jeg nok sige, det var jo et meget beskedens trafik. Der var fire biler. Men den lå, dette lille skrædderhus, jeg har her, det lå på hjørnet af der, hvor Hjortesten i dag løber ud i Mørkøj Bygade. Der kom så også der nogle rækkehuse fra 50'erne, og så var der yderligere en skole, Stig kaldte man det, og den kommer helt oppe fra Høje Gladsaxe. Og når vi så siger her, Tofte går, så er det jo grænsen mellem den og så nabogården. Det var denne skole, Stig, som gik oppe fra, ja, det er en mærkelig sti, men den hedder Gyngemosevej, og vi starter fra Gladsaxevej, og der er det med ved siden mellem Niro, Atomajs og Industrikvarteret, og så varmecentralen til Høje Gladsaxe. Den gik så, kørte en lille smule som vej, den hedder altså Gyngemosevej, men løbet af 0,0, så er det en sti med en kæmpe skrænt ned til Mørkøj. Så er vi kommet til selve den, eller en af de store gårde, som jeg har måske en endnu mere spændende historie. Det er Gyngemose gård. Og den vender vi tilbage til næste gang. Vi siger tak, fordi I lyttede med. Det var Arne Hermann med Hermanns Hjørne, vores lokalhistoriske magasin. Tak for i dag.